En af de vigtigste ting i basketball er at have en god balance. At have en god balance betyder altså, at man skal have en god understøtteflade. Det betyder altså, at vi skal ikke stå sådan her, eller sådan her, når vi spiller basketball. Men vi skal lige have en passende afstand mellem fødderne, så vi kan få en rigtig, rigtig god balance. Vi laver tyngdepunkt. Vi går ned i knæ, bøjer os lidt fremad. På den måde er vi meget mere så manøvredygtige i forhold til altså, hvad er det, der skal ske omkring os. Når vi bevæger os her, er det meget nemmere, end når vi bevæger os sådan her. Reflekserne er meget hurtigere, altså. Når vi er lidt nede, laver tyngdepunkt, god balance, passende afstand mellem fødderne. Hensigten med den her video er at vise, altså, i hvilken vinkel modstandere i forhold til afleveren og måltagerne af en aflevering skal befinde sig i, så at de bliver ind til en sikker aflevering. Hvis vinklen mellem måltagerne og aflevererne er stor nok, så vil det være en sikker aflevering. Hvis vinklen er lille i forhold til modstanderen, så vil afleveringen ikke være så sikker. Hvis afstanden mellem måltager og afleverer er lille, samtidig med altså, at vinklen er lille, så vil sandsynligheden for, at måltageren får fat i bolden, altså være meget stor. Vi talte lige om balance. Nu skal vi lige tale om, altså, hvordan er det, altså, man skal holde et bold i hånden. Den allervigtigste princip i basketball med hensyn til at have kontrol over bolden og skyde på en mål på rigtig måde, er altså at holde bolden på en ordentlig måde. Bolden skal ikke ligge ned i håndfladen. Den skal være hævet lidt over overfladen. Den skal hvile på fingerspidserne. Og hvis jeg står sådan her, så skal jeg støtte med den anden hånd bolden, så den ikke lige mister sin retning. Så hvis jeg står sådan her, så skal jeg kunne se kogen under bolden. Bolden skal ikke lige være herovre foran mine øjne. Den skal være derovre. Og jeg skal kigge på kogen, og jeg skal ikke kigge på bolden. Jeg skal bare fuldføre handlingen. Godt. Anna. Her kigger vi på nogle afleveringer. Afstanden mellem den ene person og den anden person er mere end 4 meter. Det første aflevering man kan gøre er aflevering med begge to hænder. Ind fra kroppen og ud af. Aflevering over hovedet. Studs aflevering fra siden. Hvis vi betragter Karlen som en modstander, og kigger på et afleverer og måltager, så er pointen her, altså studsafleveringer er bedst at lave, når man har en modstander mellem sig. Hvis afstanden mellem måltager og afsender af bolden er 4 meter eller mindre af 4 meter, så bliver afleveringerne alt for bløde eller alt for hårde. Det mest optimale er at lave en blød aflevering. Fordi en hård aflevering altså er ikke til at kontrollere. En lang afstand mellem måltager og afsender af bolden forudsætter en kryds, så man får hele kroppen med i bevægelsen. Ved at lave kryds giver man bolden mere fart. Lidt. Den her video handler om, hvad er det man gør, når man har afleveret bolden til en af sine medspillere. Når man har afleveret bolden til en af sine medspillere, så skal man løbe væk fra den person, der har bolden.
Dette gør man for ikke at skabe et spil, hvor man klumper sig alt for meget sammen. Men den person, der ikke har bolden og er langt væk fra personen, der har bolden, han skal komme tættere på ham. Basketball handler om, når man spiller kamp, så handler det om ikke at råbe bolden. Det handler om at hindre sin måltager, hindre at der er en, der måltager bolden, eller en, der afleverer bolden. En af de præmisser, hvis man nu skal gå efter bolden og gerne vil i stedet for fokusere på at erobre bolden, er at gøre det så skal man gøre det på en rigtig måde, så man ikke laver noget fejl. Så hvis jeg er forsvar, jeg vil gerne have fat i bolden, angriberen, så skal jeg stille mig sådan her. Man skal forestille sig, at jeg med den ene hånd visker vinduet, og den anden hånd hopper opad. I en spilsituation, så skal man bevæge sig, samtidig med at man visker og hopper bagover. Det betyder, at man skal bevæge sig i en eller anden retning. Det er ikke hensigtsmæssigt at bevæge sig fremad, og heller ikke bagud, når man er sådan her. Man skal hele tiden bevæge sig til siden. Så hvis jeg skal bevæge mig og prøve at hindre en anden målspiller at komme forbi, så vil jeg bevæge mig lige omkring ham. Hele tiden hindre ham i at kigge opad, kigge til siden af, og prøve at få fat i bolden her. Ret. Et eksempel er, nu står jeg med min modstander herovre, og han skal prøve at få bolden væk fra mig, mens jeg prøver at komme forbi ham. Jeg dribler lige foran ham, og så siger vi lige, hvad er det, han skal gøre, uden at lave fejl. Så. Det Anders gør er, han tager bolden sådan her væk fra mig, og samtidig prøver han at hindre mig at orientere mig om de andre spillere. Eller prøver at aflevere på siden. Anders, det han ikke gør, er, han tager ikke bolden fra mig. Kan vi prøve at gøre sådan her? Det Anders ikke gør, er, han tager ikke bolden fra mig, oppefra, ved at slå bolden, eller fra siden, ved at slå den væk. Det gør man, fordi ellers bliver det et fejl. Jeg tror. En af de vigtigste ting, som jeg synes, man skal lære børnene i folkeskolen, er at lade være at være alt for opmærksom på, hvor bolden er i forhold til dine hænder. For eksempel, hvis jeg spiller sådan her og kigger noget af hele tiden, så er jeg alt for opmærksom på, hvor er bolden. Jeg er ikke opmærksom på, hvor er min medspiller, hvor er min målspiller, hvor er jeg i forhold til kogen, hvor er jeg i forhold til de forskellige streger. Så, hvad skal man gøre ved det? Man skal træne, at eleverne lige pludselig gradvist bliver afvendet fra at være alt for fokuseret sådan her bolden, og i stedet for spiller sådan her, hvor de hele tiden har bolden foran sig, har en fornemmelse, hvor den er i forhold til kroppen, så det i sidste ende, som jeg kan gøre det med lukkede øjne.